Når man ser dette skilt i en af byens forretninger, så kan man låne en gratis paraply. Jamen det er en helt ny service til Aarhus, som skal styrke handelslivet og som skal styrke oplevelsen af byen, når det er regnvejr. Det regner 171 dage om året i Danmark, og rigtig mange butikker de har langt mindre salg på regnvejrsdag. Folk de forsvinder fra byen, og byens tilbud de bliver ikke tilgængelige længere. Byparaplyen det er en paraply, du kan låne kvitterfrit i over 100 butikker i Aarhus, og så kan du stille den i andre butikker, når du er færdig med brug. Og der er et særligt stativ til, at man simpelthen kan putte dem i og tage dem her. Ja, vi har fået designet en holder, som man kan se her bag ved mig, som designet i Italien. Og den har vi opstillet i 110 butikker til at starte med. Det, der finansierer det, er det lokale, internationale og nationale annoncør, som har et ønske om at blive mere synlige i bybilledet, og som har et ønske om at lave noget dynamisk markedsføring, som skaber direkte værdi for forbrugeren, i stedet for meget af det statiske markedsføring, der findes. Og her kan man se nogle eksempler. For eksempel så Bruns Galleri, de har lavet deres helt egen paraply, og den anden eksempel, som vi kører med, det er den, som vi faktisk kalder byparaplyen, hvor forskellige annoncører, de har de repræsenteret på samme paraply. Så man kan sige, at vi har lidt af hvert. Det går lidt an på, hvor stor virksomhed man er, hvad ens ønske er med kampagnen, og hvor meget synlighed man ønsker i bybilledet. Den idé greb jeg med det samme, og sagde, den markedsføring, man kan få med en paraply, gående ude på gaden, er meget mere værd end en annonce, hvilken som helst andre steder. Så derfor sagde vi ja tak med det samme. Andreas idé var helt super. Og så vil jeg også godt bakke omkring hans idé med det. Fantastisk idé. Selvfølgelig er der nogle paraplyer, som vil ende med hjemme, eller vil ene, eller hænge andre steder på caféer, hvor vi ikke har holderen. Men man kan sige, at vi har valgt at lave en kvalitet af en paraply, som er så god, at det er noget, der kan blive brugt på længere sigt. Vi vælger at tro på, at den danske befolkning gerne vil dele paraplyer, i stedet for at vi alle sammen skal eje en paraply, og vi tror på det bedste i mennesker. Og lysten til at dele, ligesom man deler bycyklen, ligesom nogen de deler hjem på Airbnb, nu om dagen, ligesom nogen deler bil på GoMore, så er deleøkonomi på vej frem, og vi tror på, at vi godt kan dele som paraplyer, der er en grund til, at alle skal eje dem. Altså, jeg synes, det er en fantastisk idé. Altså, på den her måde kan vi jo invitere byens kunder til Aarhus City, uden at de behøver at tænke på, om hvad det er godt eller skidt. De kan altid være sikre på at få en paraply. Det koster ikke noget, og samtidig kan de få et budskab med sig rundt i byen. Så jeg synes, det er et super spændende koncept, som jeg er sikker på, at aarhusianerne vil tage til sig. Og samtidig så er det jo en måde, som jeg har lidt glimt i øjet, og som forbrugerne og kunderne synes er lidt sjovt. Man kan med et frisk lille slogan, kunne man sige, om det regner eller sneer i Aarhus, der kan du forvente lidt mere. Og det er sådan en, jeg står med her. Lige nu har vi 110 holdere ude, og vi har de næste 60 skrevet op. Så vi forventer fra januar, at der cirka være 200 steder i byen, hvor man kan låne paraplyer. Og vi har cirka 70 lokale virksomheder med til at sponsorere annoncer, eller til at annoncere på vores paraplyer. Så der har været stor tilslutning til projektet.